Se, hvad det der for noget, altså, fuck, man. Det er virkelig, undskyld guys, men det er fandme marginalerne, der er imod mig lige nu. Ved I, hvad han gjorde der? Han tog mig lige, og så tog mig lige op bag bordet. Forstår du, jeg står op ad bordet nu, ikke også? Det er det mig. Det er det ham, og så gjorde han lige, det var det, han gjorde. Det mål i start, så kommer han til 2-2, og så er han fucking heldig, man. Magisk lampe op i røven, eller hvad der foregår, mand. Prøv lige at se det her. Hvad er det her for noget, mand? Fuck det spil her. Jeg vælter. Han løber bare igennem det hele. Kom, Clayton, for min dør står åben, dit fuck hoved, mand. Jeg er helt nede, mand. Jeg er helt nede.